Hej, mit navn er John. Jeg er fra Raccoon. Jeg vil gerne vise jer lidt nogle duetips, jeg har, jeg bruger, når jeg går i haven om foråret for at komme ukrudtet til livs. Jeg vil løsne jorden med en grøv dernede af et stykke. Nej, jeg gør sådan her. Så tager jeg et stykke dernede af. Nu har jeg løsnet jorden, så er alle ukrudtsplanterne og dens rødder, navnlig dens rødder, meget let at trække op af jorden. Det er en fordel, jeg plejer at gøre det dagen efter det har regnet. Der er jorden våd og tung. Men på den her måde ved at bruge en møggræv og løsne det og trække rødderne op på alle ukrudten, så sikrer man sig, at det ikke kommer igen. Man kan derefter holde jorden meget let ved at rive det eller ved at holde den løs med en kultivator. Så får du ikke ret meget ukrudt i dit bed.